Hej mennesker, så skal Sofie lige prøve at smage sådan et Halloween-øje. Det ser klart ud. Pas nu på, Fie. Der er noget inde i. Der er noget inde i, Fie. Stop. Nej, det er nu bare Fies eneste Jeg sprøjt. prikker dig i øjet. Lulu, jeg prikker dig i øjet. Ja, Fie. Spis den nu. Æd den. Okay. Du skal tage en hæl i munden. Nej. Jo. Jo, du skal, Fie. Tag nu den hæl i munden. Okay. Jeg var for mig, så kan jeg ikke æde det. Nej, lækker! Okay, jeg gør det nu. Hvad er det der smule saft inde i? Ej, hvor galt jeg altså nu. Så har jeg lige spist et øje, og var bare kannibal.